We ready? We can start. Okay, launch. Okay, launch. Yes. Okay, this is Romeo 66 for all units. You're clear to move out. Good luck, gentlemen. Don't get decisively engaged. Knock them out at long range and stay safe. Night vision på den her skide tingest. Ja, når du går ud i F8 for eksempel, så tryk på plus, så kan du se night vision. Der er ikke på commanders position, men der er på gunneren. Ja, det er fantastisk. Der bliver lys om 10 minutter. Ja. Så Schwarzman, kør sydpå. Ja, fuldt knald. Go, go, go. Så må jeg jo give ordens, vi kan have den sted. Oh no, I broke a fence. Hawk, we have to talk to the farmer. Hvor er eddermame mørkt her, der er. Jeg kan ikke se. Jo, brug dit plus. Når du kigger ud af sigtet, så brug plusset, så får du natvision. Grønt i sigtet. Jeg kører med natvision på. Kan du også se noget? Du har kanonen op i fuld højde, så... Derfor. Yep. Holder du ved en vej? Yep. Ja. Og bilerne er lige kørt forbi, så du kigger op lidt til venstre for dig. Ja, klar. Go. Så kører de sidste år. Godt. Er du klar, Hat? Så kører vi. Yes. Ja. Hvor er det? Speed 2. Jeg skal lige bruge et halvt sekund mere til at komme forbi med to fucking langsomme M113'er. Ja, det kan jeg se. Min recon er allerede ude foran, så er det ingen problem bare. Jeg kommer bare blæsende bagved jer. Jeg kører bare fuld speed, så ja, bare træk ind, hvis jeg kommer for tæt på jer, ikke? Ja, men jeg får videre hatten, når han kommer tættere på. Jamen, jeg er på vej i hvert fald. Roger. Jeg bliver jo parkeret af de dejlige køretøjer. Jo jo, men vi er på vej ned, og jeg er allerede nede halvvejs dernede, så næsten. Jeg holder heroppe ved bakken og kigger ud over. Når du kører forbi, så vender jeg på hat, kommer op til mig, så vi kan følge sig. Er det. Så der blokerer min Marcel. Så scanner du min lykkelige ven. Rørbæk, det er dig. Ja, det er klart. Fuldstændig. For jeg kan ikke se en skid, jeg er ikke natsigt på kommandørens sigt. Nej, nej, jeg skal bare lige hen. Der kommer infanter, der kommer morteren. Ja, I kører bare. Den morteren er en bagerst bil, det er fint. Men er det den morteren, der kommer forbi mig nu? Hvis det er 42, så er det monteren. På kortet kan jeg se, at det er i orden nu. I giver bare gas. Yes. Jeg er opvindende på. Og I har set, der er en vej til højre for os længere ude i terrænet, ikke? Jo. Du kører forrest her. Yes. Speed 2. Ja, det er mere fordi, så kan jeg nå at hælde op på dig, hvis jeg kommer bagud eller et eller andet. Hvis du kører fuld speed, så kører vi galt, og så kan jeg ikke indhente dig alligevel, så... Så kører jeg speed 2. Ronan, are we having a map update? Bare kør, for helvede, kør! Jeg holder min bil her tilbage. We have map updates as far as Sportsman said, but I don't know if he lied to us. Jeg kan se, de små køretøjer ved at være fremme ved byen. Okay, well, we're having bets if he lied or not. Ja,
Jeg har altså opdateringer, så det, hvis de ikke får det her, så er det, der er noget galt, men lad os få prøvet opdateringer. Ah. Jamen har vi ikke prøvet opdateringer? Jo, det tror jeg. Altså ja, det er standard oven, mener jeg. Vi troede også, vi fik hummers med folk i, og så... Altså, det er jo bare det på at tjekke. Du er jo sergeant, så... For det er jo derfor helvede, vi er to jo, ikke også? Du er for tæt på ham. Ja, ja, jeg har sat hastigheden ned nu. Han har bare kommet for langt væk. Han er lige røven på dig, Doc. I skal bare give en fuld knald. Skal vi? Ja, ja, fuld knald. Go! Jeg passerer lige en LE nu. Det kan godt være, at vi lige skal vende lidt op. 3-1 is passing a line of departure with the front vehicles. This is Romeo 66, understood. Romeo 3 passing LD. Lige nu der scanner jeg bare begge sider faktisk. Jeg kan godt scanne lige fra og så til højre, så kan du scanne lige fra til venstre. Det kan vi godt se. Det er mere effektivt. Ja, undskyld, jeg blander mig, men... Nej, det er fint at blande dig. Det er det, vi skal. Det er derfor, vi sidder her i 3. Det er lige præcis derfor, vi er sådan. Vi gerne vil høre sådan nogen, der har prøvet det før. Altså, du skal bare komme med noget feedback. Det synes jeg, der er helt værd. Hvis jeg stod ind i en BRM, så er jeg bare fuck, det ved du godt, jeg bare. Jo, men det er der ikke noget at gøre ved. Det er dit eget problem. Så kan du lære det, katter. Det. Ja, det er sådan, det er. And I will laugh my ass off. Du er klar over, hvis vi får skudt alle fire vores rekognosceringskøretøj i den her deling, så får vi kun én tilbage, ikke også? Jo. Det er jo nok. CO, this is platoon Romeo. We have a crossing line of DLD. Line of departure, sorry. Romeo 1, this is Romeo 66. Understood, Romeo 1 passing LD. Efter den monterer biler langsom, mand. Jeg overvejer lige at smide en unit af i servicestad, en infanteriunit. Yep. Tanks, vi kører direkte op i stilling 1-3, så når vi kommer ud syd for servicestad, syd for line of departure lige om lidt, så kører vi ud til højre og sniger os op på bakken med det samme. Vi venter ikke op i CSS2. Udtaget. Nej, jeg synes stadig, det er mørkt nede ved jorden. Nej, ja, det er det også. Men det gode ved det er, at Coldbrook og Tango, de har svært ved at se noget end lige nu, for de har slet ingen natsigtmidler overhovedet på deres biler. De kan kun køre med F8 og så plus. Ej, de kan vel også lægge ruter. Jo. Jo, men de virker ikke særlig godt i natten, siger Coldbrook. Jo. Det var derfor, han lændte. For inden var det første mening, vi skulle køre... Du har sat hastet ned... Ja. Det var mere, hvor jeg kører ind i dig. Det er ikke så godt. Okay, jeg har placeret en unit i byen. Oh, water yeah. Out. Jeg har Gustav, så det er fint. Romeo 66, this is... Den er ikke andet nogen 200 meter. Ja, nu kommer vi op på en høj igen. Romeo 66, this is 3-1, over. Romeo 3-1, this is 66, set. I have my first unit in Recon 2, over. Understood. First units in Recon 2. Jeg kører morteren hen i CSS 2. Rocker. Hvor blev hat af? Jeg er på jeres højre side. Ah, okay. Højre side? Yes. Ja, han var lige... Han forsvandt lige pludselig fra mig. Jeg kunne ikke se ham nogen steder, så... Jeg er på jeres højre side. Det er fordi, jeg
kører op ad bakken, så tænker jeg, at jeg vil lige tage ud på den ene side af den, så vi ikke holder det sammen lige oven i hinanden. Jeg vil sige, det er lidt nemmere. Turret front. Øjeblik. Det er... Kom on. Awesome. Der ja, sådan cirka. Så du fortæller mig, når du kan se ud over... Drenge. Ja. Og når du kan se ned af bakken på den anden side, ikke? Så stopper jeg. Der er noget bevoksning herover til højre for os på marken. Ja, det kan jeg godt se, men det er mere, at du kan se langt ud i horisonten og sådan noget. Ja, det er jeg klar på. Det er bare for at sige, at vi skal lidt længere frem, fordi vi har noget bevoksning. Der er en lav grænbevoksning her. Eller noget i den retning. Ja, men der burde være til at se ned opfra, det da jeg scannede før. Ja, nu kan jeg se toppen af slottet. Rolig nu. Jeg tror ikke, du skal køre længere. Godt, så er det mere at observere, du. Så scanner I, guys. Så det, I gør nu, når du sidder der og fædrene alligevel bare, det er, at du finder lige ud af, hvor du vil have monteret henne, hvis det er. Så sætter du mig, fortæller Romeo mig, så Romeo 1, this is Romeo 66. Your call sign Romeo 14. Could possibly need a hand in manual steering. They're stuck. Copy that. Romeo 14, where the hell are you? Føling, front, infanteri på referencepunkt 24-3-47-5. Okay, Romeo 14 is moving on the road again. I will continue my march also. This is Romeo 3-1, contact in grid square 24-47, infantry. This out. Is Romeo 6-6, understood. Yeah, you are clear to use indirect fire. Morter på dem, Mikkel. Hvad? Nej, vi har ikke noget heat ammunition, det aner jeg ikke. Skulle gå. Ej, det er godt lige om lidt, men ja, det ved vi. Jeg sætter flere tropper af i service der. Yep. Så vi skal have mere fra side til side. Kan du se dem med Rørbæk nogle steder? Nej, jeg kan ikke se noget som helst. Hvad, kan man ikke sætte afstanden på, hvor den skal sigte efter? Det plejer man at kunne på den der kampstilling. Den der default range. Ja, den kan du trække den runde der, hvis du markeres. Du skal markere kampstillingen i siden, ude siden. Der hvor de der små sidestykker går ned. Ja, der kan jeg flytte den eller dreje den, men jeg kan ikke sætte afstand. Og nu det er bare mig, det er bare, undskyld, det er bare fordi jeg ikke kan... Oh, jeg ved godt, det er lidt noget andet, der kører de der... Ja, der er styr på nu. Altså Mikkel? Ja? Hvis du på et eller andet tidspunkt, når du ser noget, bruger for eksempel de tre vindmøller, der står her, som en slags retningspunkt, ikke? Jeg tror, det var det. Skud godt. Romeo 6-6, this is Romeo 3-1, firing with mortar on infantry in grid square 2-4-4-7, over. Understood. Engaging infantry at spotted on the map. This is Romeo 6-6 for station. I've Pat, reached the company command post. Jeg scanner fra... Altså, jeg tror, at det er jo en godt, bare I kan trække længere frem af min tanke. Ja. Det er op til dig. Jeg tænker måske, om I skal gå ned på Recon 1-området dernede. Ja, eller mellem Recon 1 og Recon 2, så vi kan tage begge sider, hvis der er. Skal lige sørge for at holde øje med, at vi skal have et indsigt i byen, så vi har et godt overblik. Det skal lige tænke over. Hat, vi kører ned mod... Skal du huske på, hvad han sagde, at den hælder jo ned mod søen. Og det er rigtigt, det gør den også. Yep. Vi kører ned langs med vejen, den ikke ved rute 13, men den der er til venstre for rute 13.
Så kører vi ned mod Alpha 6. Den skulle I have nu på jeres kort. Faktisk den rute, som Mikkel har tegnet på kortet. Vi bakker ned ad bakken, så kører vi rundt bagom. Modtaget. Rykker vi nu? Yep, vi kører. Nu peger jeg bagud. Nej, du kører. Du holder stadig turret front, for jeg drejer kanonen lige om lidt. Nå. Yep, og svingen til højre. Stop. Hvorfor fanden? Nå, vent lidt. Det for... Du skal svinge på tårnet til... Ja. Du skal have tårnet til venstre i forhold til kørselsretningen. Ja. Sådan. Gå lige frem. Yep, og det holder du indtil vi kommer rundt om bakken. Ja. Fordi så kommer de nemlig i front også nu. Ja. Hvad skal vores engagere ordre være på? Skal det være på... Hvis det, hvis det er kampvogn, fire fri. Hvis det er, så skyder du, og så smider du røg, og så trækker du væk. Yes. Hvis du, hvis du møder BRDM'er, så plukker du dem. Hvis du møder BMP'er, så skyder du på dem, røg, og så væk. Fordi de har de der nasty panservandsraketter. Ja, lige præcis. Det jeg tænker, ikke også, bare det er, at ja, vi holder vores stillinger her, indtil I kommer ned. Og så når I er ned over og tager den stilling ud vestpå der, så vil jeg prøve at trække lidt længere frem. Jep, det synes jeg er okay. Jep, det er fint nok. Skal vi tage den rundt om den bark her også, eller hvad? Altid hold jer nedenunder. Ja, ja, altid kør ligesom vandet. Low, low, low. Det lyder bare så grimt, når du siger det. What the fuck? Men det er rigtigt. Prøv at tænke over det. Jo, rigtigt nok. Så kan du prøve at køre mekaniseringen for at drive med Katie. Cry like the water. Kom. Kommer han bare hele tiden med. Jeg så ud som om han fik ramt på de dernede, følte. Jep, det så jeg. Han forsvandt lige snart, du havde ramt ham. Full speed hat, hvis du kan. Jamen, den kører sigt mod de bygninger, der er lige foran dig, faktisk. I første omgang. Vi kører højere omkring de bygninger, og så kører vi over mod skoven bagefter, tror jeg. Okay. Ja. Jeg mener, det der, du har til venstre, det er det, det eller det er sgu ikke til venstre. Skal lige sige. Ej, jeg vil gerne have det overhead weapon system. Fuck! Jeg må godt nok toppe her. Vi kører stik syd nu, hat. Er du sikker på det? Kører stik syd? Okay. Og jeg er på din venstre side, du er på min højre. Yes. Jeg er på min højre side. Jeg sikrer til venstre. Yep. Frem og til venstre, og hat tager frem og til højre. Ja. Det er taget. Så det er min skytte til ilden fri, så... Yep, det gør jeg også til min. Ilden fri, skytte. Bare kort til. Fanden med godt, du. Men hvis vi skal skyde langt, det også, hvis den er over en kilometer. Du har selvfølgelig sat den på battlesigt, det også? Det bruger jeg. Ja, det er der GPS-sigte. Ja, det er den der over enter-knappen. Backspace. Ja. Det er battlesight. Backspace, som vi lærte. Det er battlesight. Så du har den på 1000 meter, så hvis der kommer noget ud af skoven lige foran, så kan du bare dreje tårnet rundt, sigt på dem og så skyde. Ja, til venstre for INS. Det er den der, hvor der er en pil på, der peger til venstre. Ja, backspace. Yep, lige præcis. Ja. Nogle tastaturer sidder backspace den, også. Så hedder den 0-E-0-0-E. Hvem var det, der fik ild? Det var ikke vores, hva'? Romeo, Sten og vores, 16. Nej, det er den anden deling. Det er den anden deling. Vi gør lige hold hernede ved skovkanten ved vejen, hat. Så skal jeg lige orientere mig, hvor vi så er henne. Føling front enemy infanteri på 22-8-45-4 giver den artilleri nu. Roger. Jeg rykker artilleriet længere frem, så den ikke bliver hængende bag, hvis de har et eller andet. Ja, jeg melder lige videre. Romeo 66, this is Romeo 31, over. This is Romeo 66, 31. Contact just north of E65. In grid square 229454, over. Understood. Yeah. If possible, engage with indirect fire. If not, make sure that it does detect you. Roger. We are already using indirect fire on them, so they are 3 kilometers to our closest position. So 3.5 actually to our closest position. So we'll just engage them with indirect fire. They don't know where we are, removed.
Out. Hvorfor blinker jeg 36? Fuck, jeg er for langt væk. Jeg skal lige tage dig. Du følger bare mig, Hat. Sådan lidt til bag og til højre for mig. Marker du? Nej, jeg kører fremad. Kan du ikke se det? Ja, jo, det gør det. Hvis du er i tvivl, så hop ud på F8-knappen og så tilbage på F6-knappen med det samme. F8, siger du, og så F6. Ja. Så kommer du ud og kan se, hvor jeg kører hen. Det er også den nemmeste måde at få tårnet rundt det rigtige sted, for så ryger den automatisk fremad. Okay. Det er godt. Du skal slukke køretøjerne. Sluk køretøjerne. Er du sindssyg, mand? Så får vi aldrig starte igen, mand. This is Romeo 66, Kilo Send. Kilo in position now, over. This is Romeo 66, understood, over and out. Og så er det dagslys, Jørgen, guys, så hvis I ikke ved det, så kan vi altså ses langt væk fra nu på den her kort. Ja, det skal jeg fandme lov for. Så det er max zoom på horisonten rundt. Og det værste, det kan være lige her, altså det kunne næsten ikke være fladere, det her. Nej. Nope. De er helt sikkert spottet også. Yep. Men det hører vi, hvis der kommer artilleri på os. De har ikke noget, vel? Nej. Men man har lavet en fejl. Dejligt. Ja, der er en eller anden, der har lavet en fejl. Hvem fanden det er? Pøling ned. Der er grund til, at du kører slow bar. Ja, det er det, fordi jeg scouter. Så kan jeg også bedre engagere og følge med på kort og sådan noget samtidig. Så kører jeg ikke ind i noget, som jeg ikke lige havde... Så kan jeg være flere steder på gang. Det er ikke noget, du kan i. Nej, det ved jeg godt, men du ved, altså, lige pludselig så er der tre foran mig, og der er ikke en stor sten, jeg ikke har set eller noget. Så når jeg samtidig sidder og kigger på kort og laver alt muligt andet sammen. Guys, fra fremad og til højre scanner I nu, fordi det er der fjenden er. Fremad og til højre. I kørselsretningen. Så du må godt tage fra 45 grader i forhold til kørselsretning, og så til 90 grader kørselsretning hat. Så du scanner mere til højre, end vi andre gør. Modtaget. Kan I se de huse, der er lige 45 grader i forhold til kørselsretningen? Ja, det er nogle med de under bakken. Ja, der kører vi op, og så prøver vi i forhold til bakken at finde et godt skud på situationen der. Hat, du tager til højre for huset, og jeg tager til venstre for huset. Men der er sådan to gange to træer et eller andet sted dernede, så vi er sådan lidt skjult af træerne, og stadig kan observere. Og fjenden er nu til højre for os, mere eller mindre, så du skal opvære bakken. Yep. CO, we have contact at... Du skal lige lidt højere op, så hvis jeg skal til 2918-4925, infantry. Du skal faktisk en del, så Romeo 1, this is Romeo 66. Confirm you had contact with enemy PC and infantry along road 19. Kan du se noget nu? Confirm. Ja, men jeg skal lidt højere op, hvis jeg skal kunne se lige for. Ja, understood. Dealt quick with. Moving, okay. Don't stay in position, because now they know where you are. Exactly. Mikkel, skyd på den der nede foran i 65. Ja, jeg er fuld gang med at skyde, hvis ikke jeg opdager noget. Godt. Sig til, når I er klar derovre, jeg kan prøve at gasnive længere frem, eller tror jeg ikke, han ser mig der. Hvis du kan tage med infanteriet, så snig dig ned langs åen. Der kan du ikke blive set. Hvis du kan se, der går den å ud langs med højre eller venstre grænsen. Snig dig ned der langs med. Med den R34 alfa. Husk, det vil sige, at vi kan jo godt støtte dem derovre, reelt set, hvis det er, ikke? Jo. Fik du den, Mikkel? Ja, jeg er fuldt gang. Godt. Romeo 66, this is Romeo 31 over. Romeo 31 send. Romeo 31, I will be sending foot mobiles south of Romeo Lima 1, over. Understood. Romeo 3, you're clear to cross Romeo Lima 1. Romeo 1, also clear to cross Romeo Lima 1. Move carefully. Engage PCs, avoid the tanks, unless you're sure you can kill them. 3-1, roger out. Ved I hvad, der er noget lort? Hvad? Vores forsyningsbil holder op og sidder fast, og inden den smadrer ned i...
helt op nordpå. Men så kan vi stadig køre op og forsyne den. Jo jo. Maja? Hvad det er, eller, hvor er den her hen? Carsten? Ja? Prøv at se i den retning, hvis du har kigget på. Prøv at se i den retning. Imellem den der fodersilo og så bygningerne, eller lige under højre kant af bygningerne. Prøv lige at læse en gang op på fodersiloen. This is Romeo 66. Prøv at læse op på fodersiloen. Romeo 1 has spotted enemy engineering equipment at grid 1,6 km, 2 sekunder. Det er ikke så meget det. Jeg vil gerne vide, om det ikke er et køretøj, der holder der. Det er vores. Det er vores. Fire mission. Nå, okay. Husk på, vi har to GD'er op foran os. Ny kontakt i 24.47. 2 minutes and 15 seconds. Fire mission på den, Gordon. Har det. Copy that. Roman 6631, new contact in 2447, over, infantry. Men så vil det jo ikke rigtig være noget foran os, som vi ikke har set. Altså jeg tænker på, om I skal rulle op en kampvogn op til mig, og så give den heat i den hus der. Nå. Jeg har ikke heat. Jo, jeg har sgu så. Jeg har ikke. Så har du noget, der hedder HE, et eller andet tryk delete. Romeo 66, were you launching the artillery, or are you asking det, it to launch? Der er 0-0 på heat. Prøv lige at køre dem igennem, hvad jeg har. Det skulle være der, et eller andet. Jeg har også 0-0 i heat. Jeg har hash. Hash, ja. Det er det samme. Ah, okay. Helvede, mand. Jeg tror lige, at jeg er nervøs, jeg fucker helt op. Jeg har hash. Vi har 14 hash. Og vi har 4 røggranatpatroner. Romeo 66, there's a possible engineer, jeg foreslår, der er kun en af os, der tager being bombarded inside of the artillery. 1 minute 4 seconds to drop. Jeg dækker dig herfra. Understood. Jeg tegner lige ruten. Alfa 2, so they I følger en rute, Gordon smider til dig. Not bad. Og sneaky. Jeg tænder lige, tegner lige ruten. Yes. Den der stil. Yes, den følger jeg lige. Romeo 66, this is Romeo 31, over. Romeo 31, send. I will be moving one tank forward and engaging troops on route 13, over. Understood, be careful and pull back as quickly as possible. We'll give them 2 hash rounds and then we'll pull back, over. Understood, Romeo 66, over and out. Kom igen. Jeg siger, vi har ikke nogen på højre side af os nu. Nej, der kører hat ud. Altså, vi skal så dække fra midten af og ud til rute 13. Så når hvis de kommer op mod byen, så kan vi skyde dem i siden. Okay, og så jeg kan se, nu trækker han til højre over mod den der spider. Yep, men det er også meningen. Han skal ned til spider, den der hedder... Romeo 1, this is Romeo 66, splash on enemy engineers. Jeg følger ikke med på kortet. Jeg vil koncentrere mig om at kigge i terrænet. Ja, okay. Det er også fint, man. Hvad kan jeg se? Vil du frem? Romeo 66, target taken out. On engineer. Der falder der ild op i kirken. Ja, det er lige præcis der, hvor det er. Ja, der havde vi nogle kontakter dernede. Det er dem gav vi artilleri, så det er meningen. Kan du se dem nede ved kirken? Nej. De er forsvandt for kort nu, så vi har formentlig fået dem. Ja, eller bare mistet øjen på dem. Ja, prøv lige at give kirken en gang havl mere med HE. Kan jeg give en skud? Nej, Så markerer vi. Morterne. Der hvor der står TPS. Det står der jo flere steder. Jamen så har det. Har mere TPS, tænker jeg godt. Romeo 66. We have established contact with the enemy engineering effort and neutralized it. We still have no contact with the enemy heavy units. Recon so vehicle. We stick to our defensive post and continue screening den around. Den må I godt pille ned. Hat, det bliver din prioritet, så du lader lige med pilskud. On our right side, I think we can move covered kan forward du se den, towards Romeo Lima 2. So, nej, Romeo 3 can lige try lige that, til, but be extremely for careful. Det er BRDM. Contact BRDM in 2547-31 aft.
Morterer på den, og så kampvognsskud, hvis I kan få en på. Vil du ikke lige vente med morteren, til du har, og se om du har fundet med kampvognen først? Jo, men altså, heller overkill end ingen kill. Jo, men der er ikke evig ammunition, den der. Ah, okay. Jeg har 27 skud tilbage. Okay, så hold ind med morteren, så prøver jeg at tage den med kampvognen hat. Jeg kører op til siloen nu. This is Romeo 66. We just lost all our CSS units. Fuck. Hvad? What? Er han den det I ser, er det er over ved der hvor det brænder på toppen af slottet. Lol. You what? Der kan jeg se noget, men det er yeah, for langt væk til at kan skyde på det. Jeg kan se noget. Let the AI drive and they lige for ved foden af den silo, der brænder. Awesome! På højre side af den. Okay, hvem fanden har vi, der kan se det artilleri dernede? Hold kæft, det kan de fra den der høj 59. Nissel. Romeo 66, this is Romeo 31, over. Romeo 31, send. In one of the possible artillery positions, I have spotted two artillery pieces. I don't know who can see them, but I can see them on the map. So somebody must see them that hadn't reported in. Understood. See positions on the map. Wait one. Kilo, this is Romeo 66. Kilo. This is Romeo 66. If possible, can you move your PC and OP1 a little bit south, so you can check with your thermal if you see the enemy artillery pieces. Jeg skal ind. Jamen det er slet ikke her, jeg kan bare se den ud på min flank. Du kan ikke se den der, hvor du er. Gordon, har du kigget den? Der er en BDM helt op ved observationsposten. Romeo 66, this is Romeo 31. There's a BRDM observed 500 meters south of the OP in OP1. Over. Understood. Kilo, this is Romeo 66. Be advised, you have enemy recon units directly south of your position. Kilo 1, you are clear to move up, engage the enemy PC and destroy it. Jeg kan altså ikke få fat i den der BRDM der. Nej, det er okay. Ja, den holder også pisse godt. Den holder på bagsiden af den, så det gør ikke noget. Vi har da også en kampvogn over ved i første gruppe. Der er ikke nogen, der rapporterer den ind. Det, du skal sørge for nu, Kadeta, det er faktisk at holde din side ren. For der er fjender derover på din venstre side. Min venstre side? Nej, okay, det er byen, vi kan se heldigvis. Du er ikke så langt fremme endnu. Jeg tror lige, du er foran der. Og det er fint nok. Jeg er ved at give en lidt morter dernede for at se, om vi kan komme op. Nu ser jeg en. Hvad? Den retning der. Det er ikke helt ved siden af. Jeg kigger lige før du skyder. Det er vores, ikke? Det er vores. Ja. Det er vores, den der. Det er lidt til højre for mig. Er det ikke vores? Jo, det er Hans. Hvis du skyder på ham, så tror jeg, han bliver ked af det. Jamen, det er også det, jeg spørger om, mand. For helvede. Du sidder og sover, mand. Nej, jeg sidder og husk på, det er din opgave at observere. Jeg sidder og kigger på kort og befaler til højre og venstre på andre kanaler samtidig, så det er derfor, du... Teknisk set, når du kommandør, så er det dig, der skal observere. Det ved jeg. Nej, det er faktisk skytten. Jeg skal også, men det er primært skytten. Jeg tænker, det er det værste. Hvad hedder det? Det ser ud som om, de fokuserer det kampvogn over i højre side deroppe. Der er vi heldigvis to rimelig langt fremme, så det er jo positivt, kan jeg se. Giver de ham dernede en hul med, han har sagt. Yep. Så jeg skal overveje, om jeg skal køre over og genforsyne, hvad fanden jeg skal. Hvis du kommer ned omkring 10 skud, så kører du op og genforsyner op ved baldringen derop med din monterede pil. Og jeg kører den manuelt. Hvor er det, du siger, vores forsyningsbil, den er han? Hvad nummer har den? 54. Ligger op ved... 54. Ja, den ligger op nord for punkt 76. Ved baldringen. Oh bloody hell. Hold kæft, hvor ligger der mange derop. Ja, yep, de kører de af. Bro. Ja, og så kører de galt, fordi det er A1. I skal huske, det er en bro, der ikke kan holde, ikke også? Og det er derfor, det er vigtigt, at der er Romeo 66.
Kilo. This is Romeo 66. You're clear to move your platoon into the battle position I just marked on the map. Be ready to intercept enemy recon teams, and if possible, put flanking fire on enemy heavies currently approaching Romeo 1's position. Der var en eller anden, der skød en kampvogn. Var det også? Nej, der, vi har en M113 der, så vidt jeg ved, ikke? Jeg mistede din kampvogn derovre. En blå kampvogn. Ja, det gjorde. Ja, det var sgu en blå kampvogn, vi mistede. Nej, det var et blå forsyningskøretøj. Nej, ved Jeep. Så kampvognen er der endnu. Ja, jeg ser der stadig to. Jeg ser stadig to kampvogn. Ja, det er en Jeep, vi har mistet derovre. Ja, så det ikke, jeg har dig til lige 90 grader fra mig, Bortmann. Ja, det passer rimeligt. Med et mortierkøretøj? Ja. Ja, det er godt. Jeg har 16 skud tilbage. Nice, gutter, føling ude på venstre side, ja. Lige nord fra E65. Hvis du kan skyde den, så skyd den. Og så træk dig bagefter. Kan du skyde den, eller skal jeg give den morter? Jeg giver lige et hurtigt kig øjeblik. Romeo 66, this is Romeo 31. Over. Network overloaded. Hvad fanden sker lige? This is Romeo 66, 31 send. We have a contact in 2047. Over. Understood. Enemy infantry in 2047. Seen on map. Roger that. Roger out. Du ser ham, Kadele. Det er jeg ikke helt sikker på. Et køretøj, jeg kan se oppe ved den brændende bygning med ild på toppen. Den er flyttet over nu på venstre side af bygningen. Ja. Og den brændende bygning, det er den, hvor der hedder, der hedder TPS, ikke også? Der er ild i den nu. Det er ild. Jeg har set det i real time. Der er ild ud af hullet. Jeg giver det et skud derude, Kadena. Kadena. Prøv at kigge derud. Jeg giver den et skud, der lander her om lidt. Så se om du kan spotte det skud. Ja, jeg vil også smide en røg, så vi kan se den. Har du ikke røg? Jo, det gør jeg skidt. Kan du ikke markere den med røg? Det vil sgu være markere den med røg, og så markere også BRDM med røg, så vi har dem begge to på røg. Smid røg lige bagved den. Modtaget. Og du må gerne observere med, Rørbæk, over til mod, mod E65, over ud til venstre. Jamen det ved jeg jo ikke, hvor helvede det er henne. Du bliver nødt det til at give mig en retning. Kig på kortet, og så kig ned mod, hvordan din tårn skal pege. Du kan bruge tårnet, eller det der figur nede i højre hjørne, så du kan se, hvad vej du peger med kanonen. Ja, det er jeg sgu godt klar over, men jeg er jo ikke, altså... Jamen, så pege mod sydvest. Sydvest. Hat, 50 sekunder. Modtaget. Jeg siger, du syd. Bagefter så smider du ind mod BRDM i 2547, Mikkel. Godt går. Hvis det er den, for de kalder altså også skud ind på min, kan man gøre, kan man se. Skyder de på dig, eller hvad? Nej, altså. Jeg skyder en gang imellem for dem også. Ah, okay. Men skud er gået. Yep. Det betyder, at den lander om 20 sekunder. Eller noget. Hvad jeg stikker hovedet ovenfor for at se den i stedet for. Ja. Yep. Det er mere til højre. Det er land. Mere til højre. Romeo 66, we have other units in grid line. Du skal kigge ovenfor tårnet nu. Og se, hvor det er henne. 3178 4873. Det er sikkert den ret, du skal kigge, Robin. We seem to have an armored unit and kigger på tårnet. Understood. Use mortar fire against them first, then try to ambush and destroy them with your tanks. Be advised, you currently have the our extreme left tank igen, not guarded. I will send a kilo towards your position to link up with you and destroy enemy armored unit. Sørg for, at vi hele tiden har øjne foran kampvognen. Copy that. Kilo, this is Romeo 66. Did you hear me? Copy that, repress the wrong button, sorry. Kilo, send over. Kilo, this is Romeo 66.
Leave at least one eye up at OP1 and use the rest of the platoon to support Romeo 1 in order to destroy enemy armored unit in front of their position. Ny kontakt ved punkt 70 syd, lidt nord for E65 vejen. Copy. Yeah, be careful, move in low ground, don't expose yourself to the south. Romeo 66, over and out. Hvor meget har du tilbage af armor? Jeg har føling på de der infanterister i den skov, der vi har lige fået. Plaf! Fyr! Skyd! Hash! Skyd! Og kun hash, du kan ikke ramme med maskingevær på den afstand. Skiftet til hash. Jeg tænker, om jeg skal drøne af helvede til over genforsyning her lige om lidt. Det synes jeg var en glimrende idé. Jeg skyder lige den her, og så er det det. Ja, skyd på den, og så kører du nordpå manuelt over broerne, men ellers på vej. Vejruterne. I holder øje med den hele tiden. Du siger, at de har kørt over. Romeo 66, this is Romeo 31, over. Romeo 31, send. We have a fire mission now for our mortars. As soon as that is finished, we will be repositioning the mortars so we can resupply at Romeo 54. Understood. Hvad siger du, Rødbæk? This is Romeo 66. Also be advised, we don't have any resupply trucks available. Romeo 54 is up in the north and stuck in the river. This is Romeo 31. We will try to salvage what we can. They are in watertight containers. Okay, så er det meningen, når man har afgivet skud på infanteri, så flytter man sig, så man ikke ligger det sted, hvor man skød fra. Yep. Så flytter jeg. Ja, bare altså 50 meter til den ene side. Det er simpelthen for at forhindre i... At de kan skyde med artilleriet på os, ja. Fik du ramt på noget af det? Tror jeg ramt. Men de er stadig på kortet, så de er ikke døde. Nej, du må gerne stige dig til siden, finde en ny kaj bag skudposition, og så give dem et lag mere med to hæs. Yep. De der C-95, så vi har, de, altså, det kan godt være, de kan smadre til 72, ikke også, men det er altså, stadigvæk noget af en sats, køb dem derovre. Ja, jeg forstår ham ikke. Men nej, men det, jo, jeg forstår ham udmærket godt. De skal sætte bare på svåb. Rødbæk, du skal primært scanne i samme retning, som kampvognen holder, og så 45 grader til venstre og højre for det. Det er dit primære søgermåde. Det er også det, jeg gør. Godt. Vi har bare kun set en eller to russiske kampvogne, har vi? Jo, han der er... De venter på at trække frem et eller andet sted. Ja, altså lige pludselig får vi... Vi kommer nok herover, hvis de er smart, tænker jeg. Ja. Nu har han kommet ud af reserverne, så får vi en på hatten af Goldbrook lige om et øjeblik. R34, ikke gruppen, men bilen. Hvor meget kan du se med den? Jeg holder faktisk okay her. Okay. Der er kampvognen der igen. I skal være klar til at skifte over til midten, bare du lige skal lave en plan for det. Over på altså, østsiden af byen, hvis det bliver nødvendigt, ikke? Ja, men der er det bare ned på vejen, og så er der over af. Ja. Og så må han køre gennem terrænet op til Alfa Alfa 2. Ja, det kan jeg også. Ikke nu, det er bare hvis nu, ikke? Ja, jamen, det er, jeg er med på det, men jeg kører bare ned på vejen, så drøner jeg op gennem byen og kører op i nærheden af Kilo 1. Kilo 1, this is Romeo 66. Be advised, we now have enemy armor south of your position, close to road 19. They're probably moving up north. They just knocked out Romeo 15. Må godt bakke en lille smule, Carsten. I'm going to repeat what I just said with the wrong button. Artillery is already coming down on it. We advise that Romeo 15 has been knocked out, except for infantry. We are expecting a eastern flank movement from hill 046.
So we have a scout heading to that direction. Fra den korn silo, understood. Just keep your eyes peeled. As soon as you get in contact with enemy bigger than platoon side, try to maintain contact and fall back. Okay. Copy that. Romeo 66, this is Romeo 310. 31 send. Contact in 3150 behind our troops. Over. Understood. Engage if you can. They are at 6-7 kilometers from me. I can just see it on the map. Okay, seen. Romeo 1, Kilo 1, be advised you have been bypassed. Roger, we are being bypassed. Den der var en gruppe nede ved nord for Romeo 34 Alpha, der gik op okay. Åen. Romeo Kilo. Prøv lige at tjekke tilbage på det. Kilo, you stay in your sector. Romeo 1, you stay in your sector right now and make a controlled fallback towards the line of departure. Try to set up new positions there. Romeo 1, copy. Romeo 3, copy. Jeg går bare der ned i åen, indtil jeg kommer over den bygning, hvor jeg kan sidde i kampstilling. Du trækker nordpå, og så prøver du med Romeo 3-4 at samle dem op. Vi fik ordre til at trække os tilbage til departure-line. Se på det også. Jep, det var alle sammen. Vi skal køre tilbage til departure-line og lave en forsvarslinje der. Så infanteriet i sovestad bliver, hvor de er. Romeo 1, this is Romeo 6. I trækker jer sammen, så I kan køre. I can see an enemy BRDM a few meters ahead of you. Støtte dem, mens de trækker sig just behind the trees that are in front of your tank. Taken care of. Excellent. Pas på, at komme for langt med Romeo 3-4, Mikkel. Hold ham ind i skoven. Og så bare send jeg tænker bare, om jeg skal bare knalde ham afsted i en helvedes fart, så bruger fart i stedet for. Det kan du også. Ned og samle op, og så ja, ned og samle op, og så er nordpå. Hold ham, der er sådan en bakke lige nord for, nordøst for rummet. Hold ham med bag ham den, så han er i dækning. Kør ham derned, altså jeg sætter lige en koordinat. Jeg ved det. Har set. Ja, kør derned, og så parkerer, og så tager ham op derfra. Og vi bliver observationsstedet rummet 3-5 alfa. Den lader vi blive, hvis vi kan. Det gør vi. Den kan jeg nemt komme væk med. Ja. Også 3-3. Vi kører Romeo 3-5 over til Alpha Alpha 2, hvis du kan placere den derinde i skovværkerater, så vi kan bruge dem som øjne. Kan man prøve at gå ned og kigge 3-5'eren dernede? Ja, 3-5, den er faktisk skide god dernede. Yep. Men jeg vil godt have den længere over, så den kunne observere mod vejen. Okay, den, det er mere, derfra kan den ikke se vejen, hvor den holder lige nu. Kilo, this is Romeo 6-6. Kilo, son. I would advise you moving into a battle position at the woods close to in the grid square 2852 and take up a defensive position there. Så altså lige channel command, der er ikke brug for det. Nej, det er faktisk, under det her bøvs man ikke channel command, synes jeg i hvert fald personligt. Nej, det er kun mig, der skal have det og... Lige for at føle de infanteristen derovre til venstre. Ja, de er trukket lidt frem, jeg hiver dem her ud og så smutter jeg derfra. Yep. Hvis du kan skyde en hest på dem, så gør det. Bare lige for at encourage dem. Coldbrook, han er en snedig satan, han er. Kan I se det? Han har smidt en masse infanteri ud på vores flanke. Så han har sin flanke security op. Så han har rent faktisk gjort, hvad han skulle lige rart, ifølge ordning. Men vi prøver at lade Romeo 3-5 og Romeo 3-5 Alpha blive omkring Alpha Alpha 2. Så vi har øjne på dem så lang tid, som vi kan. Så når vi ikke bliver, når vi rykker tilbage fra sovestedet op mod departure line, at vi ikke bliver taget i sovsen midt under tilbagetrækningen. Så hat, du bliver deroppe og beskytter dem indtil rummet 3-4 er nord for den første Romeo Lima 1-linjen der. Altså op i Alpha 1. Når han er deroppe, så trækker du dig tilbage op på højre side af... Når han er hvor? Ja, bare tilbage. Ja, når 3-4 bilen kører nord for Alpha 1, så kan du trække dig tilbage op på højre side af byen.
Op, så kører du op. Fyld en kampvogn. Fyld en kampvogn. Skyd. 1.65. Ja. Bare det er fordi, jeg vil have min bil. Fuck, kør man. Kan du ramme den? Gør klar til at trække dig bare. Undskyld, Doc. Doc, hvad hedder hat? To skud, så kører du tilbage og finder en ny kampstilling. Han kører nordpå med fuld speed, kan jeg se. Det er en sektion, der er mere end en. Der er tre kamper nede. Det er en hel deling. Træk jeg så. Ja. 3-5 infanteriet bliver der. Resten rykker tilbage. Romeo 66 Alpha, eller Romeo 66, this is Romeo 310. This is Romeo 31. I have a whole platoon at Echo 65 moving north, over. Whole platoon of tanks, over. Understood. Try to maintain contact. Don't get engaged. Fall back to the line of departure. Roger. We'll be moving back slowly. I'll be leaving Romeo 35 Alpha at Alpha Alpha 2 to observe as long as possible. Yeah, if you have the ability to deploy them as long-range recon units, put a stay-behind party in some woods. Same goes for Romeo 1. We'll just assume that this has been... Ja, trukket mig forbi med 3-4. Du kan hive hat tilbage, når du synes. Jeg går tilbage. Hat, du går op i Recon 1 første omgang. Du kører ikke til højre. Bare op i Recon 1, og så find en ildposition deroppe. 35. Undskyld, 3-5 vil du lade blive. Jeg trækker bilen, ikke? Jo, bilen trækker den overpå. Og flowlight the water med bilen. Kampvognen må godt vaske lidt mere gennemskueligt. Men hvis de begynder at skyde på dig, så smider du røg og kører hurtigere tilbage. Fucking løgn, mand. Nå, okay, den valgte så lige at køre i en fucking bro, den her lortekøretøj. Jeg sætter et fadri ud i stedet for 3-4'en. Yep. Så sætter han i Recon 1. Ja. 6-6, this is 3-1 over. This is 6-6, Romeo 3 send. We have observed a section, a platoon of tanks and a section of IFVs at routes Echo 65, over. Understood. Enemy in company strength at route Echo 65. Roger that. And I'm pulling back. I've just had one of my vehicles has malfunctioned at the bridge, but we'll move back on foot. Den anden bil, Romeo 3-2, eller hvad Romeo 1, this is Romeo 6-6. 3-5. Samle den der infanteridelning op derovre, og få den kørt nordpå, hvis du kan. 3-5'er. Ja, den anden er gået i stykker, ikke? Road 19. Jo, altså, jeg smider 3-4'eren. Den smider jeg over i Recon 8. Jeg tror altså, der er artilleri yep. Nede også. You are cleared to fall back to the LD first. Make overwatch there till you have contact with enemy again, and then fall back along Charlie 2. Jeg skal bare lige have at vide, om jeg skal samle den 3-5'a op, eller ikke. Det skal du ikke. Bare køre, som du gør. Har det. Har du kørt et hjulkøretøj foran mig? Off X, Krusty, ja. I've just handed you TJ's PC. Mikkel, du smider Romeo 3-3 Alpha, der hvor den er, som long range opposition, og kører Romeo 3-3. Okay, Krusty now has Kilo 1-4, he can hand it back to you. Det var mig, fordi jeg kom til at rykke på midterbaren for helvede. Fint. Godt skud. Okay, hvad siger du? 3-3 tilbage, eller hvad? 3-3 Alpha lader du blive der ved baren, bare hvor den er nu, som observation ved Alpha Alpha 4, så længe du kan. Eventuelt skjult, hvis der kommer fjendtlige styrker. Og så kører du Romeo 3-3 bilen baglæns opad. Til LD, eller hvad? Ja, men hold den ude i det åbne, altså, så du kommer på den højre side af punkt 75 nordpå der, så du har observation ud mod det åbne område. Ja. Altså fra de 3 kilometer, der er fra punkt 075 over til splitlinjen, det skal du have, det klarer du med Romeo 3-3 bilen, sammen med Romeo 3-6 bilen, når du har samlet manden op. Vognkommandør. Ja. Prøv at kigge ud over kanonen langt over i skovkanten og se, om du kan se noget derovre. Jeg ser to bag ved træet og lige til venstre for det træ, vi peger rundt mod, der ser jeg varme.
du ser det, så er det sådan, om der er en mand, der ligger og stikker hovedet ovenover drenget over på bakken. Kan du se, hvad jeg mener? Jeg kan ikke se noget varmesyn. Jeg har ikke nogen varmekikker på min. Nej, men så prøv at kigge den vej, som kanonen peger. Der står en poppel. Lige til venstre for poppen, på kredelinjen, der er ligesom, der ligger en sten, og den lyser i varmesigtet. Okay. Hvad er afstanden til den? Ja, det kan jeg jo... Den er svær at læse. Du skyder på jorden lige foran den. Ja, det prøver jeg lige. Hvordan? Den siger 1700 meter. Og er det stik syd, hvis du kigger på din kanon? Hvad peger den? Kan den stik syd, kanonen? Stik syd, ja. Ja, det er vores egen folk. Det er Romeo 3-5 Alpha. Den må du ikke skyde på. Men den er langt fremme. Ja, men den er også 1,6 km foran os. Hvis du kigger på kammerstilling der også. Så må han da have skidt i bukserne lige før, for den der, ja. Den kom ikke ret langt fra. Den der Romeo 3-4 bil, du har holdt Romeo 6-6, we are starting to see platoon size units. Den er død, okay. Så du bruger den bare som observation? This is Romeo 6-6. Altså, jeg kan ikke bakke den op ned, for det er ulevet. Enemy tank platoon close to route 19. Fall back as ordered towards the LD. Maybe we can hit them when they try to cross the valley along road 19. And also, Kilo should be able to ambush them close to the woods. Copy. We're heading up north. Bare, jeg giver dig lige R36. Prøv lige at stikke mig den igen i vejret. Yeah, this is Romeo 66 and Romeo 21 should hurry you really quickly. Prøv lige at give mig den igen. Roger, we are moving. Åh, den bliver kørt, det der fucking... Jeg kører den mand ud. Romeo 66, 31, repeat over. This is 66, was in contact with Romeo 2. Romeo 3, you continue as planned. Romeo 31, roger out. Yeah, one thing to add. Kilo, be prepared to fall back along escape route Bravo, withdrawal route Bravo, and Romeo 3, be prepared to fall back along escape route Alpha. Tror jeg ikke, vi kan på at køre helt ud i kanten. Jo, nemt. Meget nemt. Det er derfor, vi efterlader 3-4 ude til venstre. Fordi kan de ikke bare køre ud til kanten, helt langs med kanten, fordi der kommer, skal de over to broer, så de, og den å, den er for stor, til de kan sejle over den. Den bygning, du holder ved siden af, er hat, ikke? Det er den, den sætter jeg infanteri i. Andet af, den der, hvis de kommer for tæt ned på søen, det er ikke andet end et stort plummerhul. Nej, det ved jeg godt, men det er ikke sikkert, at kortet viser det, så vi kan være, vi kan køre på det. Nogen, der lige kan korrigere mit sigtes i form af, hvor skal jeg pege hen? Sydpå, stik sydpå. Med så bred en vifte, du kan. Ja, lige præcis den vej. Og så lidt bredere, og så skal den så lidt mere drejes, ikke også, for den. Du ved godt, du kan hive den der cone bækker, ikke? Altså. Ja. Jeg ved bare ikke, hvor stor den kan. Ret stor. Prøv at hive i siden. Det kan man hive i siden på. Det kunne man fandme. Hvor langt frem skal den så op til, tror jeg? Nej, det er ikke den der sort prik, du skal hive i. Det er den siden på den. Kan du, ja, det har jeg gjort, men hvor skal prikken så være henne? Den skal du have op til Bjergsø. Udtaget. Den prik der, den indikerer der, hvor man skal kunne kigge. Eller hvor, hvis du holder i kampstilling, og du hiver den prik der til en bygning, så gør computer sådan, at den observerer den bygning. Den gør alt, hvad den kan for at observere den. Så tror jeg bare, min kampvogn er rykket frem her. Så skal du bare gå ud og så sige tactics på kortet, og så sige stay. Den der Romeo 3-6, den er du på vej nordpå, ikke også? Kæft, den er irriterende. Jeg kan ikke køre med den via rute. Det er altså... Okay, du har en gammel rute. Det er du klar over, også? Det er jeg godt klar over. Det er den, jeg prøver at få den til at følge. Ah, okay. Jeg ville egentlig godt have haft den længere over til højre. Op bag kilo 1. Der kører jeg over med...
Med 3-3, okay. Ja. Det var mere, vi kan, altså, både Hat og jeg og infanteridelingen kan sagtens være omkring 1-3-ruten. Så hvis du kunne sætte to biler over til højre der, der er 3 km med hul i hele linjen, hvor der ikke er noget lige nu. Ja, og langs den å, der er det. Ja, lige præcis. Godt nok er kilo der. Nej, men hvor er det dog irriterende. Den ikke kan køre. Jeg skal afsted inden for at køre. Skodagtige spil nogle gange, mand. Yep. Nu må jeg lige lidt op ad tårnet, chef, for jeg er ved at blive tosset ude. Det er ikke noget ved. Og nu Ej, du er ikke helt skræmt væk endnu, er du, Robin, eller? Nej, men jeg kan godt mærke, at jeg skal altså ikke sidde for meget nede i sådan en tårn der, jeg bliver fuldt. Jamen, nu mener jeg så en generelt spilmæssigt. Nej, jeg synes, det er skide godt spil, det her. Nå, nu kæft, det er godt. Hvor lang tid er du om at samle 4-1 Bravo og 4-1 Alfa op? Ikke ret lang tid, hvis der kommer der. Okay, jamen, det er mere det, jeg er sikker mig, fordi et af jeg kan holde dem noget tid, men jeg kan ikke holde dem mod en hel deling og to af IFV'er, derfor her, hvor jeg står. Godt nok kan jeg hurtigt få hjælp fra Hat. Du skal bare, det du skal sørge for, det er, at Hat han har en tilbagekøringsrute, der altså Waller. Jamen, hvis Hat skal køre Waller væk, ikke også, så kører han op forbi Alfa og Alfa 5, og så hele vejen op til stilling 1-3, eller rumme 3-1 deroppe, langs med vejen, og så kører han op i kampstillingen deroppe på bakken, hvor vi holdt først. Fik du den, Hat? Nej, kan du lige sige det igen? Nå, når du er i Recon 1 lige nu, ikke også? Hvis du skal køre nordpå, ikke også? Så den vej, der går op forbi Alfa Alfa 5, den røde vej der, det er din nød, Escape Wife. Det er så stort set, det er Flow Like Water. Og så kører du op bagved og går i stilling op på 1-3, eller deroppe ved siden af, hvor du bruger 1-3, eller hvor der Romeo 3, den store vej der. Det er din emergency backup indtil videre i hvert fald. Okay. Men lige nu har vi mistet føling med dem, så selvom vi har Romeo 3, 5 Alfa nede foran, og 3-4 ude til venstre, så vi har ingen føling med i vores sektor, men vi ved, at der er en deling kampvogn og en deling MIG-infanteri plus en masse infanterister, der kravler rundt over det hele. Yep. Men han rykker ikke særlig hurtigt frem, fordi han kender tiden det også. Hvad? Kender tiden, det der. Yep. Men han har ikke rykket ret hurtigt frem, men til gengæld har han så sned nogen om bagved os på et tidspunkt. Jeg er fuld lastet med H igen på. Nice. Og du er... Det er Romeo 4-2, ikke? Eller hvad? Jo, jeg flytter den lige. Okay, this is Romeo 6-6. I'm back. Welcome back. Romeo 6-6, this is 3-1. Status report. We have lost contact on the left flank, even though we have maintained two long-range observation posts. But we no longer see the enemy anywhere south of our position. Over. Understood. Romeo 3 is clear to hold position for now and try to re-establish contact with the enemy. This is 3-1, roger out. Er vi stadigvæk den scout holdende over i indkørselen ved gården? Det er over, hvor du var over først, Hat. Nej, der har vi ikke noget over længere. Jeg skal kigge mere til højre. Du skal kigge sydpå og så til venstre i forhold til hvordan du står med kanonen altså. Det er ikke til højre nu, jeg kigger til. Kigger jeg til venstre? Der var et eller andet, der eksploderede, der var det. Du skal kigge cirka den retning, kampvognen holder nu, Rødbæk. Og så fra 45 grader til venstre og 45 grader til højre. Nå ja, det er det, jeg tilbage igen. Godt. Det er det, awesome. Enten så er der nogen, der modtager artilleri, eller så er der ildkamp et eller andet sted, synes jeg, jeg kan høre. Ja, for helvede, det knaller noget. Det knaller i baller. Kan du ikke lige sørge for på højt net, at folk afslutter deres skudordre? Hvis de ikke er i Romeo. Romeo 1, this is Romeo 6-6. Copy, Romeo 1 here.
This is Romeo 66. Take care that you have some dismounted eyes down in the valley, close to the LD. I don't want a rat sneaking through the valley north while we are overwatching at the different place. Copy that. This is 3-1 to all stations. Those that are using the artillery, please, if you don't have anything to fire on, finish your firing mission so others can use it. Over. Tak. Det er bare fordi de ligger i skudordre i kø, ikke? Så når jeg skal lave min skudordre. This is Romeo 66 for all stations. So keep the mortar tubes cleared. So if you don't have a fire mission at hand, cancel all your fire mission with the mortars and let others use them. Nå, bare jeg tror jeg prøver at gå ned mellem i den der gruppe bygninger der mellem Kilo og og R36. Der er sådan en bygning nede tæt på vandet dernede. Jeg tror jeg har parkeret mig ned. Så er der kampvognsføring igen. Jamen det er over i højre side. This is Romeo 66 of X, Swordsman. I understood you correctly that the tube artillery is only to be used on spotted enemy arty positions or supply positions, not. Hold nu kæft, undskyld. I'll keep it that way. So nobody but me uses the ICM artillery, please. Hold nu kæft, man. Hvis man kunne blive hjertet til noget alligevel. Nej. Jeg vil nok lige reload jeres ready rack bare. Copy, we'll sit on our hands. Yeah, I'm sorry. Så nu jeg skal være en lille røvslækker og sige, det har jeg allerede gjort. Det er dig. Det er mig, der reloader, så du skal bare tage det som en oplevelse. Altså, må jeg komme med et forslag, bare? Yep. Altså, jeg tænker på, at vi har den her ruten sikret sydvest, ikke også? Der har jeg to infanterier i hvert fald. Yep. Jeg tænker på, om vi skal flytte en kampvogn til hver side af Søvestad. For at dække det kæmpe åbent stykke. Ja, det vil jeg egentlig godt. Jeg tænker måske at sætte den bare. Vi så en nede ved i den der community, der hedder der er kampvognsdeling 46. Der var en kampvognsdeling og en infanteri sektion med IFV'er. Og jeg er ikke meget for at med en kampvogn ad gangen engagere en kampvognsdeling og en infanteri. Nej, jeg kan godt følge dig. Det jeg tænker bare hold kæft, vi svær i midten lige nu, mand. Jamen det er jeg med på. Men der har vi altså kilogruppen op til højre i skoven, der ligger i baghold deroppe, så jeg er ikke så nervøs igen. Det er rigtigt, det ser åbent ud, men det er det faktisk ikke. De har hele, hvis du bare sørger for at Kilo 33 Alpha overlever, eller Romeo 33 Alpha overlever, så har vi tre kilo køretøjer eller to kilo køretøjer op i skoven ved Høgsted Gods. Gods. Ja, Gods. Jeg siger, nu snakker jeg halvt dansk. Og var der ikke noget op i Gods? Ja. Nej, nu skal jeg høre, for det er resten af mit liv. Må jeg spørge om noget? Bare lige out of exercise her. Er det, hvad synes I om tiden indtil videre? Altså, er det for lang tid? Nej, det er nervepirrende. Jeg sidder bare og venter på, at der kommer to delinger kørende et eller andet sted og hamrer hjem. Jamen, på et eller andet tidspunkt, så får vi dem, så tror jeg, vi får dem smasket op i hovedet. Det kommer over også, det er helt sikkert, de gør. Ja, det tror jeg også. Det vil tage for lang tid at køre hele lortet tilbage til den anden side. Yep. Jeg vil altså også sige noget andet, at her hvor vi holder nu, der holder vi altså rigtig godt. Vi kan se noget, jeg kan se næsten 2,5 kilometer væk herfra. Yep, det er også derfor, jeg satte mig der. Ja, men vi holder altså bare pisse åbent. Ja, men hvis du lægger mærke til det, jamen, så holder vi hul down. Igen. Vi er hul down, og vi kan hurtigt hold komme down. Væk. Okay. Det er kun, du har kun tårnet exposed på nær en retning. Altså over i retningen, hvor Hat er, og han er 0,5 kilometer tættere på dem. Der er vi lidt exposed, men efter som jeg har placeret kammeren, så vi næsten har frontpanser mod dem, så... Så kan de ikke skyde igennem? For. Hva? De kan ikke skyde igennem os? Jo, det kan de sagtens. Det er jo en glaskanon, en Leopard 1. Den er ikke mere end 70 cent. Jeg skulle lige passe på, hvad du siger, det er Leopard 1 af 5. Ja, men det er stadig en glaskanon. Leopard 1 bliver altså noget andet. Ja, men en Leopard 1 af 5 har samme panser, som en Leopard 1 har. This is Romeo 66 for all stations. Also, all the infantry teams that are currently still at Romeo Lima 1 or south of it. They should stay low. Så lang tid at lade. We might need them as a stay behind unit. Copy that. Romeo 13A is bunkered down in the building and Romeo 15A is flat out in the trees. Yeah, that's good.
just keep them hidden. Their motto is now look and tell, but don't shoot. Ja, har du sat til hold fire på de to 33 alfa og 33 eller 35 alfa? Copy. Nej. Det gør du lige så. Jeg siger return fire only. Ja. Du har stadig fire free. Jeg er bange for ikke også, det er bare, at jeg har lavet missionen sådan, at vi sidder bare og venter nu til tiden er ved at løbe ud. Forstår du det? Nej, fordi de skal op til Eneborg, eller Baldringe og Benestad, ikke? Ja, en af dem og i hvert fald. Ja. De kan vælge, hvad vej de vil. De skal enten gøre det på 19, eller de skal gøre det på 13, så... This is Romeo 1. Am I free to use my mortars? You're free to use your mortar. Just be advised that you delete the fire mission right afterwards, so it won't block any other mortar calls. Du kan lige kalde, at de også kan bruge vores. Den er ikke i brug nu. Romeo 1, this is Romeo 3. You can also use ours at the moment. We are not having any use for it right now, so be free, feel free to use that as well. Kan vi skyde op til 13 herfra? Thank you. Might not use it right away. Duck. Ja. Nobody else is using it. Kan vi skyde op til 13 herfra? Hvad er 13? Altså op til vej 13. Ja, det burde vi kunne. Der er ikke mere end en kilometer, hvis vi går lige øst retning. Og derefter en kilometer til to kilometer. Vi burde kunne se dem og skyde på dem. Okay. Men det er jo afhængigt af, at 4-1 Bravo kan observere en sydpå. Det ved jeg ikke, hvor meget du har kigget der. De skyder. Jeg har ikke en skudordre i gang. Det vil sige, de skyder med min gun nu, ikke også? Ja. Det. Ikke også? Så problemet er, hvis jeg skal smide røg til jer lige pludselig, ikke? Yep. Sig mig en gang, var der ikke på et tidspunkt en masse infanterister op i... Tormilla, eller Tormelilla, eller hvad fanden hedder? Eller var det en senere mission? Tormelilla? Dem der er der nu, det er rigtigt nok. Der er ikke noget, der er skidt. Fuck, det er bare fucking nerve-wracking det her der. Man ved bare, at de er et andet sted. Ja, men han kommer kørende med et eller andet sted. Det gør han. Det kan du være helt 100 bror. Han er sneaky, den satan. Eller også er Tango. 2-9'erne. Det jeg ville have gjort, det var, at jeg ville have samlet de to kammerafdelinger, og så APC'erne, og så presset op af en af ruterne, og så bare... Jamen, hvad er det, der forhindrer dem i at tage den der skovvej helt til... Eller op igennem skoven helt over ud i kanten? Højre side. Det er bare i venstre side. Undskyld. Det er... Hvis de kører ud over den sorte streg, også, så dør de i løbet af 30 sekunder. Nå, okay. Ja, det er det, der er ideen med det lignende, så kan man jo så sige... Der er jo, det er jo meningen, at der skal være andre enheder derude, som skal tage sig af dem. Så derfor så har vi sat at en penalty zone, som gør, at de kan ikke tage det. Nu. Jeg er lige AFK 2 splitsekunder, så hvis der sker noget, så må du selv køre bilen. Yes, begge to er AFK, er det ikke en god idé? Nej, han er også væk, Mikkel. Yep. Nå, men jeg skal nemlig pisse, jeg er ved at gøre i bukserne, så... Gøre i bukserne, det plejer ikke at være pisse. Okay, jeg er på højtaler, så hvis der sker noget, så kald på mig, så kommer jeg rende ind med teaserens hænden ud af bukserne. Er det så ikke kat, så skal du kalde på ham midt i det hele. Kilo, this is Romeo 66, zero units moving south. That's okay. You're clear to try to re-establish contact, but be careful and run away from tanks. Hvorfor tabte de kampen? Jo, fordi ham der... Kilo, copy.
Major Dorken, bare en kommandør med røven ud af et tårn. Pikken kom i klæben i morgen. Romeo 1, this is Romeo 66. Skal du så at lukke lunen, og så bare, for helvede! Sorry. In which area? Er det så, at I see two tanks. I see a PC and a tank, which are not destroyed yet. Yeah, I've looked at the hill, but two destroyed the Romeo call signs are positioned. Jeg er også væk. That's nothing there. Kan vi bare røre, hvad der kommer på nede. I think they place it between the buildings to keep it protected from mortar as much as possible. Hvad laver de med de der K-enheder? No idea. De prøver også lige så ned at tage den der BRM, men de, jeg ved bare, der er en kampvogn, der smadrer dem, når de kommer derned. Det er recipe for disaster. Burde vi ikke have nogle scouts ud til at køre op og se, lige tage lidt føling op over kanten og se, hvad det er, vi går glip af derovre? Ja, yeah, this is Romeo 66. Altså our artillery fired at least 5 fire missions down south. I hope hvor gave the red artillery a good shooting. I Bjergsø, der i forhold til det stykke, der er mellem mig og så Bjergsø, der er en helt naturlig bakke, der simpelthen omgiver det hele. Yeah. Så hvis du... Du kan jo, Kadena, du kan jo bare dobbeltklik på den der R35, så kan du gå ind som observatør på den. Det vidste du godt, ikke? Nej. Okay, prøv at gå ind på kortet og dobbeltklik. Og så ind som observatør, siger du? Ja, men hvis du dobbeltklikker på den, så hopper du hen på den. Så kan du se fra den. Så er den position, du kigger. Så kigger du ikke fra din kampvogn mere. Jo, men... Romeo 1, this is Romeo 66. Be advised, we have the two supply vehicles, ja, 34, one meget, and a half kilometers north of your mortar position. No, ja. Might be wise to pull back and replenish mortar armor there. Copy that. I'm waiting for the last fire mission and now... Du kan se, den ligger ikke så dum, den der i hvert fald. Nej, ja, 35. Ja, 35 er den. Ja, det kan jeg godt se. Jeg har smadret tårn dernede, deres observationstårn med artilleri, kan det den brænder. Nice. Ja, det har du så også. Man burde det egentlig, når man sidder og kigger på sådan en fanskrig, lige kunne hive en kikkert frem. Det sidder jeg med nu. Gør du? Vil du have, prøv lige at give den, så kan du prøve lige at se for sjov skyld. Lige to sekunder. Ja, ja. Nå, nu... Romeo 66, we have Romeo 15, saying that there's tank movements only by sound. Åh, det giver jeg ikke. F, så kan du bruge N. Understood. Romeo 15 reports tank movements. Du kan godt se, jeg ser mere end mig. Romeo 3, this is Romeo 66. Romeo 3, if possible, can you shift your main effort with the tanks a little bit more to our left, so you can support Kilo with tank fire? Romeo 15 is reporting tank movement in the center, and I think they might be coming up in the center. Romeo 3-1, roger, I'll be moving towards Alpha Alpha 3 to support, might even move up to Alpha Alpha 4 if needed. Roger. Excellent, do so. Hats, du kører vejen op til Sovestad, kører igennem Sovestad og kører op til Alpha Alpha 3. Okay, gentlemen, we currently lost contact with the enemy except for the sound report at Romeo 15. I suspect that the movement of enemy heavies in our right flank was just a feint, and they actually might be going for the center. So Kilo and Romeo 3, be on your guard. Romeo 1, keep guarding our left flank. Copy that. Romeo 3-1, copy that. Kilo, roger. Question on Romeo 1, Romeo 5-4, is it stuck? Can I replenish there? Yeah, it is stuck. It's close to the bridge. You can replan there. Copy.
tårnet fremad, Rørbæk? Jamen, jeg tør at sidde hernede. Jeg er nødt til at være oppe i F8. Kan vi få et regn på, hvad der lige sker? Ja, vi skal over for stærke. De tror, der er angreb på midten. De tror, der er angreb på midten, så derfor kører vi over for at kunne forstærke dem på midten. De har hørt kampvognslyde fra midten af, så nu kører vi over igennem byen. Og jeg er inde i byen nu og på vej ud af byen på den anden side. Lige en advarsel, når du kører ud der, ikke også? Der er du altså ikke i dækning. Lige det første stykke ud af byen, bare sådan du lige... Du skal sådan lidt mere nordpå, så du skal være nede bag ved bakkerne i hvert fald. Oppe der før. Det er bare en heads up. Stay sharp, man. We have 40 more minutes to hold. Hvis du kører lige frem, så er der et hul i træerne der. Det er for lang tid, jeg har sat på til det her. Nej, det er spændende, mand. Det synes jeg også. Jeg synes også, det er spændende. Det er awesome, Mikkel. Det er bare, der ikke har tålmodighed. Det er ikke et arkadespil, det her, Mikkel. Nej. Det er en simulator, ikke? Du har alt for utålmodighed. Hvad skulle tro, du spillede i eller sådan noget? Kommer fra, ja, mand. Tro. Ja, han spiller sgu ikke i. You have been trained well, Padawans. Det var du sådan lidt fedt ud om, den her, Mikkel. Man kan godt se, det er jo en detalj, det er jo en fin føling i os. Ja, det er jo det. Det er ligesom det der med, at de sidste gang, åh nej, vi tabte den der mission. Det var altså den mest sjoveste mission, jeg nogensinde har spillet, det var den, hvor vi tabte den. Jeg er nu lige ved at komme til en baktop. Holdt! Lad os lige observere her, du. Yep. Ja, det er 13'eren, vi kan se det. Copy that. Til venstre. Ja. Okay. Det er den, I lige blæste igennem, nærmest. Du kommer op til mig, Hand, når du kommer igennem byen. Modtaget. Du er cirka 800 meter fra mig, eller sådan noget. Kan du se mig? Ja, jeg kan godt se dig. Der sker noget derovre i hvert fald. Nu er der kampvogn på map igen. Deling. Yep. Romeo 66, this is 3 over. Hvis kampen skal foregå over til venstre, kan du godt bakke en lille smule. 3 cent. I suggest we move to point 057 on the left side of that. On the north side of that, actually. So we can engage those tanks moving up the middle. Venstre eller højre? Yeah, do so. We might be able to get some crossing fires between you and Romeo 1. Would be good if we can ambush enemy tanks here. Følg mig. Kæft, de bliver skudt, og fuck da. Det er godt klart. Jo, men det er der ikke noget at gøre ved. Nu satser vi. Og så når vi er kommet over for at skyde på dem, så kommer der en kompagni kørende op ned sydfra. Ja, det gør der. BNP er garanteret. Men der har jeg masser af infald. Nå nej. Nå nej, dem har du slået ihjel. Jeg tænkte på, kan du tage PMV'en og køre Bravo-sektionen, eller den der nordligste af de to sektioner, du har i byen. Kør dem over til den der forulykkede bil, så du har med en styrke derovre, du kan forsvare med, hvis der er. Jamen jeg har jo, kan man sige, en sektion derovre, men det går nok. Hvor meget er der den? Er det ikke to mand? Der er to mand, ikke også, men jo, okay. Det kan jeg godt. Skal jeg det? Ja, jeg synes, du skal forstærke den venstre side der. Eller højre side må det blive, når vi kigger nordfra. Rørbæk, du har front og så til 90 grader højre side af kørselsretningen. Okay. Hvorfor står der submarine derude til venstre? Der er ingen anden, der har lejet ubåd med en bil. Jeg ved ikke, om det er. Ved hvad så, der er rimelig irriterende? Det er som, jeg sidder med den her 113, ikke? Ja. Og vil flytte den derover, men jeg kan ikke tage én unit og flytte ind. Flytte. Skal du have begge to i? Ja. Det er sådan noget, man sidder og tænker. Men jeg kan sætte den ene til at gå derover af, hvis det er. Jamen, så gør det. Skal vi ikke lige sætte lidt mere tempo på det her? Selvfølgelig, jeg havde ikke set den kørt langsomt. Det var godt, du så det. Stærkt. Ja, det gjorde det i hvert fald ikke. Det gik ikke stærkt. Nej, jeg havde slet ikke set, at den var kørt ned på en. Det var fordi, jeg havde en ny rute, så jeg ikke havde sat hastigheden på den til fuld speed.
Vi kører ud på vejen nu. Der er føling over i venstre side. Ah, det er bare en BRM, det er okay. Hold lige øje med det. Ved du hvad, jeg kører sgu min 113 over i stedet for bare. Yep, gør det. Hvad er det for en vej, du kører ud på nu? Dismounted mounted infantry, K1-vejen. Close to Romeo 1-3. Mortars would be nice now. Copy mortars that, firing. I'll replenish later. I er klar over hullet, vi har nu over i venstre side, ikke også? Hva? Eller på vores vestlige side af vores felt, der har vi intet andet end to mand eller sådan noget, og en ødelagt idé. Det er en 113. Åh ja, den er frygtindgydende jo. Og så en morter, den er jo ekstra frygtindgydende. Så kommer tværvejen herude. Ja, når vi kommer forbi tværvejen, så kommer vi op til der, hvor der står K på kortet. Så vi går op til 57. Jo, men vi skal nå for det. Okay, Romeo 3, this is Romeo 66. We have enemy main offered on our left side. You are clear to move forward till my old command post position or till you can get flanking shots on the enemy tanks. 3-1, roger. Tårnet fremad. Hæftigt godt tidspunkt at fange dig, sige. Begge vores morterer, de er bare ikke i position. Run, 1-3, run! Hvad vil gerne? Åh, hvor de gjorde frem derovre. Kør full speed. Cirka den retning, jeg kører i nu, er den rigtige vej. Six six, this is 3. You want me to go further than 0.57? Over. Correct. Try to get into a position so you can get flanking fire in front of Romeo 1. We have 2 platoons of tanks moving up their position. Roger that. 057, den er god for jer. Hvad? Ja, 057, den er okay for jer, tror jeg. And Romeo 1-4 should take covered. Der er 3 km fra derovre, vi skal helt ud til højre. De kører op langs højre side. Post, but get the vehicle to safety. De kigger på kortet, så kører de op ad vejen ud til højre for ud ved den der Romeo 1-3 Alpha. Nå, så skal vi så ikke ind på en hovedvej igen, fordi det her, det er sgu da spild af tid, så. Jo, men hvad for en hovedvej vil du have? Du skal op på den der, hvor der står Høgestadsgodset. Op på den vej, der hvor står Høstadsgods, den vej, der går lige over den. Jamen, der er jo ingen vej der. Det er det, der er problemet. Det er sgu da en vej, det er der helt sikkert, ja. Det er sgu da en vej! Jeg ved godt, det... Det er sådan lidt mere rural end Jylland, det er godt klar, men nu må vi lige... Hold da kæft. Se, hvad Jylland, så har det fandme været en lang vej. Ja. Ja, så er det præcis, så er det så fedt som mere. Så, Schwartzman! Han har ret. Han kommer fra Skive. Der er jo ingen bakker op. Nå jo, det er der. Nej. Skive, der er sgu da masser af bakker. Yep. Ja, der er ret bakker og traktorer, det er altså det. Ja. Det er også det eneste, der er. Skide jyder, mand. Ja, fucking jyder, mand. Hold nu din kar. Romeo 1-3, you're also clear to engage enemy tanks if you see the chance. De er ikke jyder, da, hvad? Hvor det irriterende, jeg er så langt væk, mand. I'm just not so optimistic on your chances to get out. You don't. It was nice knowing you. It was nice knowing you. Thank you very much. Man bliver godt nok svedt her, sad hernede og blodet af det der sigtemiddel hele tiden. Det var da helt vildt. Hey, stop lige en gang. Ah, det er en vej. Rørvæk, du husker både zoominer ud og sådan noget, ikke også? That's for sure. Det, så virker det lidt mindre øre. Hvis hvad? Hvis du zoomer sådan lidt ind og ud og skifter mellem termisk og almindelig.
Vi er nødt til at tage hovedet ovenfor og kigge ud så bag ved kampvognen. Helvede, man, ellers så... Nå, nu spørger jeg dig lige, Doc. Er det her en vej, eller er det ikke en vej? Det er en vej, men den fører i nord-syd, hvor vi skal øst-vest. I er rimelig tæt på dem. Men hvis man kører op til nord, så kan du køre øst den vej. Jamen, så får vi ikke flankenskud, så kommer vi til at tage dem frontalt. Jeg troede bare, det gik sgu gå hurtigt. Det gør det også. Så ikke. Jamen, jeg kører op til den vej, der ligger her til venstre for os. Den kører nemlig øst-vest, så kører vi den vej over, så må vi se, hvad vi kan. I wish you had better control of the infantry in the OBs. Yeah. One BRDM down. That's because you're a grenadier. Fordi der står tank parkering deroppe. Yeah, we have major troop movement. My mortar doesn't seem to want to reload. Gotcha. Yeah, this is 6-6. Just keep him parked there with engine off for a while. Okay, he's put. Yeah, engine's off. He's resupplying. Oh, yeah, in for skudhold. Now I'm beginning to skud. My mortar is beginning to fire now. Okay, Romeo 1, Romeo 3, we have an enemy tank platoon on the hill 4-6. Take them out. Hvor er du siger, vi skal hen? 3, roger out. Nede at kigge på kortet, jeg stopper. Also be advised, enemy tank platoon coming up along grid line 31. Be careful, jeg tror, vi bliver he can heroppe, fire down the valley. Ellers så skal vi køre. Skudgård, på vej. Okay, nu skal I ikke komme for langt hen, fordi prøv at se, der er en der lige sydvest for. Der er også en kammerafdeling, så sæt på deres bog, mand. Jamen det er også det. Jeg tror, vi bliver oppe i den der tankparking-slottet, og så kører vi ud til skovkanten og skyder derfra. Prøv, er du klar til at plukke? Jeg er klar til at plukke. Ej, hvor jeg hader, når nogle gange kører, når vi kører lige ud, så lige kunne så dreje den til venstre eller højre, uden jeg har gjort noget. Det er, når du er på en vej. Ja. Men det er sgu da pisse irriterende. Det kan vi hurtigt blive. Skal I lige vide, hvad jeres fart er? Er den slow, eller hvad? Jeg er slow lige nu, fordi vi kommer ud og kan skyde på dem. Lidt længere frem, jeg sidder i bagved hegn, hvis jeg skal kigge op ad vejen. We're taking fire here. Det er godt, der er ikke noget her. Ah, vi er nede i kæmpe om nu. Kør igennem det hegn der for helvede så. Det er pisselig meget. I er åben der. Romeo 66, we have lost a tank. This is Alpha 1-1, sorry. Yeah. Mega åben der. Understood, Romeo 1. We have to try to stop them here. So hold the position. Can engage you from the south directly. Yeah, copy. Doc, du holder altså bare med front, med siden til og så på en bak. Den er død, den du skyder på nu. Okay. Du kan se, den brænder. Nej, det kan jeg ikke se, når jeg sidder. Jo, du skal zoome ind. Men jeg er på zoomet ind på den. Okay. Men den var så tryk på plus-tasten derovre. Hey, der er en mere. Skyd. Gud kommer. Fanden, der er ikke noget. Der kommer ikke noget. Hvorfor ikke? Hvorfor fanden, der er ikke noget i den? Den kan ikke tage afstanden. Så er det derfor sådan for langt væk. Den kan slet ikke måle. Det er fordi den holder nede mellem træerne. Jamen så er der med at skyde på den. Okay. Så er den her ikke skyde også lige også igen. Hvad er det der for noget? Der er styrker derovre til højre. Der ved træerne, ja. My mortar hit a tree and it's immobile, but it is fully loaded and launching as it is.
Jamen, jeg er ved at reload med hash. Den er ved We can't drag it out, for that's a pity, but... Du kommer. Ja. Yeah. Giv den gang med maskingeværet, hvis du har afstanden på den. Kilo. This is okay. Romeo 66. Kilo. Be advised, you have possibly enemy tank platoon just east of your position. Move your tank units in kick a position venstre, so you can support Kilo 12 and Kilo 13. Romeo 1-1, you hold the valley in the north so that the remaining enemy tank cavalry can be destroyed. Here, here, right in front of me. Skyd. I'm not sure to skyd. Jeg kunne godt prøve. Der er en væk mål afstanden. Sætter vi den på kampsigtet. Hvis du ikke kan måle afstanden lige på den, prøv at høre hvad jeg siger, hvis du ikke kan måle afstanden lige på den, så læser du noget ved siden af, skyder, og så leader den ind. Hvor meget for kort var den? Meget for kort. Hørte du det? Altså, på en halv streg op. Ja. Stadig for kort. Okay. Kilo, this is Romeo 66. En til. Skud kommer. Kilo. Nej, hold ind. Pull back the units and try not to be south of Romeo 1. We gotta hold firm till the enemy tank threat has been neutralized. Copy. I'll leave an OP down here by that intersection. Ja, og det er en af vores egne. Excellent work. I have been able to spot enemy artillery again. Der. Own guns are firing in 1 minute. Er det ikke, nej, det er en af vores egne. Det er en Humvee. Venstre. Okay. Det er venstre, mere til venstre. Nej, mere til højre, undskyld. We've got mortars coming on that too in about 6 or 8 minutes, whatever. Du sagde, det var den, I could cancel it. Ja, det er den, der holder... Jeg spurgte, inden jeg skød på den. Ja, jamen, det er that nok. Is the artillery position. This er is den, der holder nede på Romeo 66. No, use the mortars ja, to engage enemy troops, PCs, tanks, jeg whatever. Forstå, for der leave der, the targets down close for the afstanden. Artillery. Vil jeg finde afstanden til dig, to spids? Copy. Hvad siger du? Der er 3600 meter. This is Romeo 66. I still see one enemy tank at hill 046. This is 3-1. It's on the downslope. We can't get a firing solution on it. Hvad styrer på den kanon, eller hvad? Just keep your eyes peeled. There's still one enemy tank platoon around. Maybe I try it now at Romeo 3's screen. Jamen det er bare lige tilbage at gøre det. Hvis du tager skud, mens du holder sådan her, så er du død med det samme. Så ryger tårnet. Jamen det er fordi jeg kiggede væk i stedet. Nå, så gør den selv. Så gør den det selv. Kilo 1-4, Kilo 1-3, the vehicle with the fuel leak. Move back and get to the withdrawal zone. Hvor langt kan den her skyde, kan her kanonen, Mikkel? Hvad siger du? 2,5 km. Nå, der er 3600 meter ned til huset nede ved vejen. Det har jeg lige læset på. Ja, vi kan ikke rigtig nå noget herfra. Nej, vi kan ikke nå den. Men vi lader den være, som den er lige nu, eller så må vi... Det I skal gøre nu bare, det er, du skal trække dig tilbage. Skift stilling. Genforsyn. Hvis vi er ved at mortere nu, eller... Ja. Så har vi været døde. Romeo 3, this is Romeo 66. Romeo 3, over. Get your tanks back to cover again, till we have eyes on the second enemy tank platoon. And be prepared to engage them. Roger, we'll be moving back and replenish our radiac, over. Så når vi er færdige her, så kan vi lige gennemgå AR-rapporten. Så kan I se der, hvor I holdt. Se udefra, det er lidt lettere at se. Ikke for altså... Vi skal alle sammen lære, men det er godt, at de ikke skyder tilbage. Skal vi sige sådan. Romeo 66, this is Romeo 22. The damage is strictly the tracks and wheels. Damage report in 32 minutes. Reload the... Jeg tager nu, This is Romeo 66. Yeah, my bad. I just jumped to Kilo 1-3 and damage report shows fuel leak and the fuel is down to 57%.
Yeah, this is Kilo. We're going to try to get that vehicle established back in the OP1 area before he runs out of gas. Hat, han anbefaler til at være væk, så hold dig i skjul, hvis du kan. Hænge bag you see traps tårn, getting eller into the køretøjerne. Nej, negative. Det gør jeg så. Lige syd for os, stik syd, nede ved ved den kilometer, der hedder 2948, der er der infanteri fighting units. A message to Romeo 11. Romeo 1 was not heard, so if there's anything need to be repeated, now's the time. This is Romeo 66. Romeo 1, nothing to repeat. You hold position on our left flank. Mikkel, i kilometer kvadrat 2446, der er en kampvogn monteret. Det er en BMP, der holder og kigger ud, så han kan bruge hans missiler. Jeg har ikke noget, han kan skyde, heldigvis. Nå, men jeg tænkte på, at du kan skyde med morteren på ham. Jamen, jeg kan ikke række så langt. Jeg bliver lige flyttet over for at kunne skyde derovre. Nu trækker han den tilbage til service der. Det er så fucked up. Også den der, jeg vil helst skyde det der BDM'er der inde i Store Herrestad der. Ja. Men jeg er lidt svært ved at komme på range af dem. De er sådan lige ude. Jamen, er det BDM'er, eller hvad? Det er BDM, tror jeg. Ja, det, nå, det kan godt være. Det ligner mekaniseret infanteri. Jeg tror, det er BMP'er. Det er BDM, kan jeg høre. Ah, okay. Du kan bare gå ind og klikke på dem, det er det fede jo. Ikke for at være irriterende deroppe på den bakke der, vel? Men du kan bare se bagefter, hvordan du holdt, så står du, hvad jeg mener. Jamen, jeg ved godt, jeg var exposed, men det var for at hjælpe dem derovre til venstre. Jo, vi smadrede også. Vi smadrede tre kampvogne derovre. Vi mistede en. Det er gode odds. Ja, det var dem, der smadrede dem. Det var ikke os. Jeg tror ikke, vi ramte noget overhovedet, gør vi? Nå, men altså, hvis de jo kom forbi der og kørte op, så har I taget dem i siden. Det kunne jeg se derfra, hvor I holdt. Jamen, vi står, altså, jeg ved ikke, om ikke andet, så stoppede vi dem, fordi ham der holdt nede på landevejen, han må kunne have set os, eller i hvert fald set vores skydning, ikke? Jo, han kunne se... Ja, hvis han har set deres skydning, så har han kørt frem i hvert fald. Men der er kampvogn nede på den der... Hvad er det, den er nede ved punkt 13? Eller det er en BMP. Okay. Det er helt sikkert, at han bruger... Det er for at få konkurs range, ikke også? Så kan han faktisk skyde os deroppe i Reconnector 2. Men han ved jo sikkert ikke, at vi har flyttet kampvognene derover til jer. Nej. Tænker jeg. Romeo 66, this is 3, over. This is Romeo 66. Be advised that we have... BMP at square 2446 that is observing with his anti-tank missiles northward. We don't have anything to hit him with at the moment. Over. Yeah, understood. I think the enemy main attack here on the left has been repulsed so far. You're clear to move back into your own AOR and be ready to stay a little bit to the left, so you can pull back if we need you again here. Okay, and be ready to engage enemy PCs. 66. I will go to the left side of K1 so I can cover both sides if needed. Yeah, excellent. Do so. Vi trækker os tilbage. Vi har åbenbart stoppet dem, så vi trækker os tilbage i K1, så vi kan dække begge sider hurtigt. Så vi kører tilbage mod vores egen side igen, Hat, så følg mig. Må jeg godt sidde ovenfor? Ja da. Ja da. Tak for det, du. Prøv at tænke at sidde en hel dag, mand. Prøv at tænke at sidde en hel dag i virkeligheden i sådan noget lort der. Bare kigge ud gennem den der hul. Det var derfor, de danske kammerhedsfolk, de blev uddannet til alle fire positioner, så de kunne tage alle positionerne. Jeg kan da godt huske, da jeg sad som hjælpermand, man sad der med hovedet op ad tårnet hele tiden og spejtede. Yep. Hold kæft, mand, jeg var da gået fuldstændig bananas, hvis jeg skulle have været kører. Jeg kan godt tænke mig at se. Jeg glæder mig til at se. Undskyld. Jeg skal bare lige have drejet. Jeg glæder mig til at se AR-robotten, hvordan de kom bag og sådan noget der. Det tror jeg, at de er nogen. This is Kilo, fire mission request, over. Kilo send.
Kilo, we've got that one BTR, du kører bare, one BRDM at the crossroads, spalle. Just south of, hen til venstre side af K1. Showing on map, now over. Understood. This is Romeo 66 for Romeo 1 and 3. If you have mortar rounds, fire them at the enemy BREM platoon or section at grid 290-480. Fik du den, Mikkel? Copy that. I've got a fire mission on the way, and as soon as that's done, I'm sending it. Jeg tror, han, den anden han skyder for mig, så det er okay. Jeg kører i hvert fald, kan jeg se. 66, there's already a firing crew for Mike Mortar there, so I think that's handled. Copy. Jeg er kun 10 HE tilbage, så... And be advised, we are down to 10 high explosives in 4-2, over. Yeah, understood. Fire 2-0 and then try to replenish. 3-1, roger. So should be one more fire mission then. 15 minutter, ikke også? Så får vi se, om det her det fungerer. Ja, om din trigger er i orden. Nej, jeg har ikke nogen trigger. Der er ikke nogen trigger på. Vi stopper bare spillet, jo. Nå jo, spillet ender efter, ja ja. Altså efter tid løber ud, ikke? Ja, det er det. Nå, jo, det gør det, når der er sat time limit på. Jamen, der er mange ting, der burde gøre ting, som vi så bliver overrasket over, at en eller anden grund ikke gør det alligevel. Ja, jeg er faktisk ikke helt... Han er ikke bagefter os, han er, ikke? Nej, men han er bare lidt længere bagud. Han er på fuld fart fremad. Jeg synes faktisk, det er gået okay med, selvom det ikke har været guns på de der. Det virker mere som GD'er, det her, tænker jeg. Yep. Så kigger bagud nu, Ej, hvor ser det bare fedt, man kan køre sådan. Ja, så kan jeg se dig på den sidste bakke dernede. Det er bare jordens fedeste lyd på de 1-5'erne i det spil der. Ja, altså, der er ingen tvivl om, at Leopard 1 lyder meget bedre end Leopard 2. Det synes jeg altid, og jeg altid synes det. Det gør det jo. Den der brumme, når man kørte, når man var på øvelse om natten, og den der brumme, man kunne bare høre, der var et eller andet ude i horisonten, et eller andet sted. Man anede ikke, hvor det var, og man kunne bare, indtil den kom ind på 100 meters afstand, så kunne man ikke ane, og i mørke, så kunne man ane, man ikke, hvor den var henne. Overhovedet ikke. Man havde ingen anelse om, hvor den kom fra. På grund af den der meget dybe lyd. Altså, der kan jeg godt sige dig, at du kunne fandme høre en, du kunne høre en Centurion på 10 km afstand i bælteknirken. Yep. Indtil den kørte i mudder, så kunne du ikke høre den længere. Nej. Altså, vi har faktisk ikke mistet så mange units. 14 minutes left in the scenario. Yeah, this is 6-6, understood. If we're able to hold, that doesn't look back. Not bad, but I think Red Bull, we go for one more push. They have a tank platoon left. And they still have not committed their BMPs. Jeg tror, det er det. Hvis det stopper sådan her, så starter de op mod Tomila, den vej bare. I det spænd. Ja. Eller mod Løvestad, men så starter de længere ned. Ja. Det må vi se. Hat, når du kommer ned, så kører du ned den sidevej, så samles vi ned ved de huse, der er hernede til højre. Eller venstre for dig. En liten gård. En lille form. Ja, det er den anden stil, end vi plejer det her, hva'? Jamen, jeg synes faktisk, det er fedt, at vi ikke bare kører rundt med kammeren og plukker til højre og venstre. Kan du ikke parkere den i garagen? Så er det mere at Romeo 66, in this scenario, we've got a few bridges on the east river that are still usable. I saw we took out a beaver, or a Russian beaver, and I'm assuming that there might be something coming from the east in future scenarios. Yeah, understood. Hvad så, drenge? Ølpause? Er det ølpause, siger du, eller hvad? Når vi sidder her, så er det sgu. Yep. Men vi når ikke at komme til mere nu, fordi inden vi når hen til dem, så er vi da scenariet løbet ud. Men de rusher op midt i mod sovestad. Ja, så de satte mig selv ud om det. Ja, så får de den lige siden for os af. Jo jo, men der er så også... det er kun token for os, der er der, altså. Ja, det er også fint, ja. Der må vi jo det er det da ikke. Mig og Hat er ude til på deres venstre flanke, så den kan ikke være bedre. Vi stopper dem. Det er awesome, tusom. Det er det. Oh yes.
Threesome. Oh, sorry, Røgerbæk. Det er Lucky Gunner. Ja. Number one. Ja, kæft, han er ret god til at skyde. Det er vand der, mand. Det er altså rimelig skød. Yep. Det er altså givet os noget hovedpine, der. Det er sgu det irriterende over, at de har kodet det bedre. On standby with 12 ja. HE round ahead. Ja, ja, ja. Altså, de der, altså, computer... Yeah, I understand. I think they can engage to Romeo Lima. Jo, men fem af køretøjerne kører lige, fordi han kørte over en letbåd. Yeah. The only supply truck not in the string has a damaged engine, so I can't get en, to altså en order to resupply it. Men 50 ton tung bjergkøretøj. Yeah. Jeg kan godt lide den besked, I på et tidspunkt vil sige, vi har lige mistet alle... Hvad var han sagde? Romy 1-1, send. What? Check map grid 2547. Map grid 2547. Yeah, enemy BMP there. This is 3, they have been there for a while. They are not moving anywhere at the moment. Yeah, understood. If you have rounds left, fire them at the enemy BMP. And then we move vi back, move back to resupply. Der er en eller anden vejen med, den er bugt. 106'eren her nu. Den står og blinker og alt muligt pis. Det er helt fucked. Or if you can get a clean shot with a tank, do that as well. Ellers så skal de cancel alle andre missioner. I have it set for next round. Det der er disciplin her bare. Det er det der med, at de ikke skal lave skudordre mere end med én tube. Det skal vi have med i kritikken. Ja, men det var, jeg var ikke klar over, at de kunne kalde på min. Jo, men det er jo helt logisk, at de kan det, fordi du har ikke sat begrænsninger på, hvem der kan skyde med hvad. Jamen, det kan man ikke, altså. Nej, det er det, jeg mener. Det er derfor, jeg siger det. Det er skidt. I virkeligheden så burde det være en FO, der styrer det hele, men det kan vi jo ikke. Nej, nej. Men det burde bare være at montere bilen reelt set, og sørge for, at du kun skyder med et rør ad gangen. Ja. Men okay, jeg vidste heller ikke. Jeg har også skudt på to, så. Ja. Jeg vil skyde med en rør ad gangen. Det skal vi bare huske at sige til dem, når der er sådan en montering i en deling der, så er de nødt til at... Ja, for jeg kan ikke kaste røg eller noget som helst. Det er umuligt nu. Nej. Men egentlig positivt nok, synes jeg. Der er en kampvogn på kort. Er det en kampvogn? Yes. 6-6, tank in 3-0-4-8, over. Copy that. Understood. Romeo 1, be on your guard. We have enemy tanks moving up again. Copy that, Romeo. Ready. Det er også en ny infanteristkontakt dernede ved dig, Mikkel. Ja, jeg kan godt se det. Men jeg tror, den er værd at søge tid, og så bare nukke op for ja, at se, det er, det er bare den der nede ved den der BRM, der også holder observeret. Han kører bare frem og tilbage dernede. Der er også en kampvogn dernede i byen bagved, eller i bygningerne bagved. Dernede, hvor der står BRM. Han ligger bare og moser frem og tilbage. Jamen, jeg ville egentlig nok også bare gemme de units, jeg havde, hvis jeg var ham tilbage nu. Ja, men det tror jeg, det er hans position. Altså. Men hvis vi kører frem, så får vi høvl. Hvis han kører frem, så får vi høvl. Altså, eller hvis han kører frem, så får han høvl. Ikke? Sådan er det lige nu. Vi er standmate lige nu. Næste gang synes jeg, vi skal lave baner til de der halvanden time. Romeo 66, I can actually see the enemy tank with the FO vehicle. Det styrer du selv. Jo, altså det to timer, det var fordi, det var sådan en recon fætter. Men jeg synes bare, vi sætter halvanden time på til næste, og så vil lave godt lidt mindre, tænker jeg. Yep. Men så er der ingen fire manøvre. Ah, det er der alligevel, hvis du kigger på det, ikke? Du kan godt lave en 8 km bred zone alligevel. Det er masser. Ja, der kom lige noget mere infanteri der i højre side. 46. Den er 15 km gange 15 km den her. Ja. Cirka, tror jeg. Ja, han kommer eddermame op på kort afstand, hvis han kommer her, du. Der er jo ikke ret langt Romeo til 22 is not responding derude. Apparently. Nej, det er der ikke. Så kan hvad for en vej yeah. Sikrer du? Please all Romeo hat? Units and Kilo cancel all fire missions. And boom, boom, then try it again. Jamen jeg ved ikke engang, hvor du holder henne. Har du prøvet at kigge til venstre? Jamen, hvad, nu går jeg lige over i F8 her, så skal vi se engang. Åh ja, okay. Ups! Det er terrænorientering, Røbik. På venstre side, kampvogn. På venstre side, ingen hus. Bagud, åben. Fjellen, 3 km sydpå. Hold nu, 3 km sydpå.
Det er sådan, at Rørbæk, kan du være her? Jeg kender ham jo heldigvis fra tidligere. Jeg kender jo også Romeo 66. I'm so fucking tempted to use bomblad on that one. But han er værd også. I stick with Durex. Det siger du nu. Ja. Hvad siger klokken efterhånden? Er det ved at være tid? Ikke 10 minutter endnu. Og Rørbæk. Jeg skyder! Bare ud se, hvad du gør. Ikke rør ved space nu, så afslører du, hvor vi er henne. Du kan hisse også, altså bare lukke af. Hvordan er nu, det lyder for I? Romeo 22 is still unresponsive. Ja, det kunne godt være. Probably the TC has a concussion from hitting the tree. No, all that is ligesom når folk is tracks and wheels. Så var det Eve, når de skulle ikke hoppe igennem gaten, så hørte de bare ordet gate og jump. Ja, til sidst så det bare. Ej, det er fucked up. Jamen, det var ligesom vores overfinder, ikke? Da han underviste os i køreskolen, ikke? Der var folk, de havde ude at lave noget fysisk, inden vi kom over til ham om eftermiddagen. Så sagde han, alle dem, der sidder og sover, og så skreg han, rejs dem op, mand. Og så kunne man jo se alle dem, der sidder og sover. Yeah, this is Romeo 66, I still have eyes on the enemy tank. It's not moving. I guess Red is counting down the time. Nu bliver der skudt. Der er skudt. Skydet. Ja, det hedder skydes. Det jo. Og det hedder skydet. Stay sharp, they have 5 minutes left to launch a final attack with their tanks. Which tanks? De har tre tilbage. Og 6 BMB'er, så altså. I guess the vehicle that I see is the commander's tank. Der bliver lidt at gennemgå næste par dage for mig her. Hvad der er blevet slået hjælp over og så videre. Jeg er altså ret inde på regnhakket. This is 6-6. I see enemy tanks on the hill, where the three destroyers T-72s are positioned. Hvor kommer de? Pulling the FO back. Gør de? Det gør de kraftigt dem også. This is Romeo 66. At least 2 enemy tanks on hill 046. Copy that. I only see one on the map. The major lytter med på den deling. Understood. Yep. Nej, jeg sidder og lytter med på kommandnettet, Rørbæk, så jeg har nogle gange en masse larm i røren. Det er derfor, man siger til, at I skal lige være stille et øjeblik. Men der er ikke noget nu. Romeo 1, Kilo 1. If possible, let them come close, so you can engage them with tanks and anti-tank weapons at close range. I don't want the lone Romeo 1-1 slug it out with an enemy tank platoon. Copy that. 6-6, this is 3, I will be staying where I am, right? Yeah, you stay where you are right now. I don't know what they're up to. He's ganging. I think they're just hedging for time now. Ah, der røg den kampvogn. Gjorde den? Ja, den gjorde kampvogn. One more glorious charge. Nej, den forsvandt bare. Er du sikker? Er der ikke noget wreck? Det kan jeg da se. Jeg kan da se, der er et wreck der på kortet. Jamen det er... Jamen det er en opklaringsbil. Prøv at kigge over, kan du se den til 72 stærk på kortet nu? Over ved 046. Ja. Kan du se det der opaque symbol, eller den firkantede? Hvor er kortet henne? Under hvilken knap? F5. Anti-fired rounds at my FO, if I see that right. De trykker noget derovre ved Nedreby. Jamen det de gør. Jeg ville ønske, jeg kunne se det, hvad det var, de så, men det kan jeg ikke. Du kan bare klikke på en K11 alfa, så kan du se det. Nej, jeg kan kun se dem. Ja. Så prøv... Jeg tror egentlig faktisk, det er 15, der kan se den. Her er 15. Nå, så skal du hoppe derop og... Men man kan bare ikke zoome, når du er observatør. Nå, det er det. Du kan sidde og se et rigtig flot unit, men du kan ikke se, hvad det er, de ser. Det er jo den der med pixel med, at hvis du kan se en pixel af fjenden, så ved du alt, hvad der er om den. Så den holder ind i en skov og bag huse og jeg ved ikke hvad. AI for the win. Yep.
Det er også derfor, jeg ikke forstår, at når man kan se gennem skov og gennem bygninger og alt muligt, bare der er én pixel ledig, hvorfor kan de så ikke finde ud af at køre over en bro? Fordi det er to vidt forskellige ting. Du skal lige huske det der kørt i deroppe, ikke også? Den der, han har kørt over, ikke? Det er altså en træbro, der er brændt sammen. Oh my god. Ja. Fail, den ene dernede, det, den er god nok. Det er fordi, den er, jeg er en, der har kørt den af helvede til. Den er 54. Men den anden der, det er altså fem køretøjer, der har kørt over en træbro. Jeg så den fald, det kan du se på filmen, når det der ser man den der bjergkøretøj. Hvad vil du se? Jeg skal nok lige skrive en kommentar, når vi når der til. Yep. Det var sikkert på det tidspunkt. Do you dumb? Nå, Hat, når tiden løber ud, så stopper du spillet, ikke? Hvornår gør den det? Et minut. 1 minut og 15, 14. Der står time remaining ud til højre, når du kigger på kortet. Hvis den ikke er løbet ud af sig selv, det skulle den gerne gøre. Lad os lige vente et halvt minut over tiden. Nej, man siger et minut og fire. Nej, et minut og en. Et minut nu, og 59. Ja. Ej, nu 58, 57. Ja, ja. Okay. Hold nu kæft for helvede. Jesus fucking god. Dit skæve apparat, men. Goddamn. Jeg har da fandme tabt sutten for alle år nu. Yep. Men jeg er god til det. Ja. Jeg er bare træt af at gøre den rent hele tiden. Yeah, this is Romeo 66 for all Romeo. If possible, drop mortar rounds on the enemy tanks just to let them know we know they are there. Kind of late now. It's 24 seconds to go. Mm. Okay, understood. Prøv at lade den vinde og se, om den gør det selv, inden vi gør det. Yeah. Yeah. Nu kommer de ned sydpå for helvede. Ja, det er jo alt for sent. Jo jo, men jeg ville have gjort det samme, hvis jeg havde mistet tre kampvogne deroppe og alle de BDM. Åh, sluk den. Nej, prøv lige at vente. Ja, bare sluk den. Skal vi så gå ind og sige kvit? Så!